Vi står ved Rockefeller Instituttet, fordi vi skal ind og besøge Jørgen Peder Steffensen og snakke lidt med ham om iskerner. Fordi han er en af de forskere, som er oppe på Grønland og graver iskerner op fra indlandsisen. Og dem har vi lige hernede i kælderen over på instituttet. Så det håber vi, at han fortæller os en masse fedt om. Det bliver nice. Det bliver mega fedt. Lad os hoppe ind. Ja. Patienten Jørgen er ved at få hjertestop. Og det hjertestop, det medfører simpelthen sit dum, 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 bip. Den her kurve fra Grønland, det er en tabel over klimabegivenheder, som stort set har været globalt. Godt, så er det varmt eller halvvarmt, og hver gang der er hvidt, så er det skidekoldt. Og der kan I jo se, der er en helt stribe, meget, meget bratte klimaændringer. Det jeg frygter, det er egentlig ikke klimaændringer som sådan. Det er mere, at vi kommer til at skubbe så meget til systemet, at vi går hen og får bratte klimaændringer. Det er noget lort. Så kan vi ikke nå at omstille os. Den opvarmning derfra og dertil. I Grønland, der var det en opvarmning, som svarer til omkring 10-12 grader på under 10 år. Hvis det skete i dag, så ville vi virkelig kunne mærke det i landbrugsproduktionen. Det står som varm periode. Det er en. Det er forrige mellemistid. Den er faktisk 2,5 grader varmere end i dag. Det er den periode hernede, som er grunden til, at man globalt i FN og IPCC snakker om det her med, at vi skal stoppe ved 2 graders opvarmning. Ja. Fordi den periode her er den varmeste i den sidste million år. Okay. Og der er man nødt ud over, fordi så kommer ind i ukendt område. Ja. Sandsynligheden for, at det går galt, vokser. Men er det ikke sådan, at der skal... Sandsynligheden behøver ikke at være ret stor, før man kan sige, at konsekvenserne af ikke at reagere, de er så store, at man er nødt til at reagere selv på en lille sandsynlighed. Ja. Vi er selvkontrollen. Ja, selvkontrollen. En helt klassisk, kun i tre hold, og jeg bliver bare derinde i t-shirt og holder snak. Og det synes de bare er vildt sejt. Ja. Problemet er bare, at jeg bliver lige så forkølet som de andre selv gør. Hvorfor gør du det så, Jørgen? Det er da kun fordi, jeg kan. Hvor koldt er det så derinde? Der er minus 18 derinde, og så inde i naborum, hvor vi har isen, der er minus 26. Ja. Sådan. Og så har vi sådan en kasse her med lidt udvalgte isprøver i. Se der! Der kan man faktisk se synlige lag. Vi kan se, det her det er et stykke af en iskant, som er lodret, hvor salaget de ligger der. Hver af de der lag, det er faktisk et årlag. Det er et årlag? Det er et årlag. Ja. Hver årlag her er cirka 1 cm, måske lige en halv centimeter. Det her det faldt som sne for 12.000 år siden. Det er okay. Fra Yngre Dryas, hvor der var meget lort i atmosfæren. Det er derfor, vi kan se lag. Så i bund og grund kan man bare sige, at vi skal forholde os til det, vi ved. Og vi skal forholde os til, hvad vi kan forestille os, der kommer til at ske. Altså bære os fornuftigt og rationelt an. Og så lader vi at tabe håbet, fordi det skal sgu nok lade sig gøre.